Hej, jeg vil gerne sige noget om Marjatta-modulet Natur og Udeliv med holistisk tilgang til menneske og natur. Marjatta er jo et vidunderligt sted, omgivet af en dejlig natur, ned til Præstø Fjord, og med spændende værksteder, hvor man kan arbejde med forskellige naturmaterialer. Man kan dyrke noget landbrug, der er en bondegård, der er også drivhuse og haver, og samtidig er der også oppe bag ved en skov med shelter, hvor man også kan dyrke udeliv. Så Marjatta er et meget spændende miljø til både undervisning og udvikling i samspil med de brugere og den lærerkreds, der er der. Mit navn det er Lasse Thomas Zetlev, og jeg er tilknyttet Marjatta i dette modul. Og noget af det, vi skal arbejde med, det er både det, som faget klassisk rummer. Det er teknikker og metoder til at undersøge dyr og planter og se, hvad naturen rummer. Vi lægger også meget vægt på, at man selv arbejder med at dyrke forskellige ting, bearbejde naturens produkter og have virkelig oplevelse af at være i tæt kontakt med naturen og det, den kan give os. Vi lægger også stor vægt på, at naturinteressen og optagetheden af naturen må starte ved, at vi forundrer os, er nysgerrige og opmærksomme på alt det, der er i naturen, og selvfølgelig sætter os fagligt ind i, hvad det handler om. Og endelig er den musisk-kreative del også en vigtig ting, og det kan jo ske ved, at man arbejder med naturens materialer, hvad enten det er uld, træ, pil eller andre ting, man finder. Endeligt så er naturoplevelse også noget meget centralt, for i det enkelte menneskes naturoplevelse er der jo en tilgang til at opleve både sig selv og omverdenen, eller sig selv i omverdenen. Nogle vil måske have hørt om haveterapi og naturterapi. Det er i hvert fald muligt at bruge naturen som et udviklingsrum for ens personlige udvikling og fremdragelse af de ressourcer, man kan få i spil i forhold til naturen og socialt og i forhold til sig selv. Man kan sige, at naturen har sin økologi, sin balance, sine kredsløb, men vi har også i vores indre, menneskets indre, en form for økologi, i det vi jo gerne vil finde en balance mellem krop og psyke og vores kontakt til omverdenen. Og det er sådan set det, der ligger i holismen, at vi både tænker naturen, den samlede kredsløb, tænker os selv som et helt menneske, og i samspillet mellem menneske og natur skaber vi jo kulturen og mulighed for et bæredygtigt samfund. Din afsluttende del af det her forløb, hvis du vælger det, det er, at du skal vælge en målgruppe og tilrettelægge et forløb for. Det vil så blive evalueret, og på den måde så får du kompetencer i at arbejde med natur som lærings- og udviklingsrum i det perspektiv, som specielt Marjatta lægger på mennesker og natur. Tak. Håber, jeg ser dig.